skal der gives jer, søser skal I finde, bang på, så skal der lukkes op for jer. Til enhver som beder han får, og den som søger han finder, og den som banker på, for ham skal der lukkes op. Bed, så skal der gives jer, søg, så skal I finde, bang på, så skal der lukkes op for jer. Til enhver som beder han får, og den som søger han finder, og den som banker på, for ham skal der lukkes op. Eller er der iblandt jer nogen, som vil give sin søn en sten, børn gode gaver, hvor meget snarere vil så ikke jeres fader, som er i himlene, give gode gaver til dem, som beder ham. Derfor alt hvad I vil, at menneskene skal gøre mod jer, det samme skal I gøre mod dem. Til sådan er loven og profeterne. Matteus 7:7-12. Matteus 7:7-12.